LOL! Jeg ved ikke hvorfor, men der er et eller andet fuldstændig sjovt over at se den fly falde i slow motion. LOL. Her er Carsten, her har du lidt liv. Er du glad nu? Ja. Det er godt. Vi har allerede streamet i en halvanden time. Hey Carver, I'll bet this supercharging effect might let us TK the limbs right off Necromorphs while they're still moving. That's great, thanks for the tip. Jeg bare fuck dem op nu, altså. Aha. Carsten, hvorfor dækker du mig ikke? Ej, det er stadig noget. Din pisse fy. Carsten, jeg har noget loot. Flyv! Det er sjovt at smide loot væk. Hvad er den sidste? Jamen, jeg kan se det på underteksterne. Chapter 18. Hold kæft, man. Ej, er det seriøst? Ah, jeg tror fandme hurtigt, vi bliver færdige. Acid bath? Hvad fuck er det? Jamen hvad? Ligger sådan noget acid bath her? Og nu vil den her også den her vej. Næh, vent hvad? Den fucker. Den vil have os ned foran der, Carsten. Hvad? Ja. Den vil have os ned foran. Du, jeg har fundet en bench her. If you've made it this far, you are now deep in the heart of the machine. From here, there appear to be two primary configuration points. One to the west, that you have no doubt already activated, and another to the north. If they can be properly composed, well, to be honest, I don't exactly know what will happen.
The only advice I can offer is this. Be observant. The clues are out there. Religiøse møgting. Men der er bukken, der hedder Pitch Black. Okay. What the fuck? Er den god eller? Nej, den er ikke. Den har god speed og clip og reload, men den damage det. Okay. Jeg ved hvad, Carsten? Hvad? Der kan man altid bare fyre op for en helvedes masse damage på den. Der er en, den der Ant Tubes der, det var vist også den jeg havde, jo. Den er altså, oh. Den er altså rigtig god. Prøv at se kig på den. Jamen jeg har set, den har virkelig god damage. Ja. For mig der, jeg kan ikke huske om den giver fuld damage for mig, men. Nå, okay, nu har den opdateret, eller? Ja. Hvorfor kan man ikke bare hoppe ned her? Fordi det er Dead Space. Okay. Jeg dækker dig, Rius. Jeg elsker den lyd, det giver, når man reloader sin shotgun. Blum! Ja. Ja, det gør det med mig, så siger det så. Blum! Bøs! Ah, det siger den ikke. Aha! Så siger jeg, Carsten, jeg har noget loot i hånden, ikke? Altså, det er bare det lort af loot væk. What? Fuck, han blev bare choppet midt over ved. Den løb ind i mig, og så blev han choppet over ved. Hold. Han blev choppet over ved, den løb ind i mig. Det er sådan lidt, what? Og det er faktisk meget fedt. Fuck! Jeg var frontet for vildt her. Mere,
dude. Nå, jeg klarer den. Jeg hader dens reload, mand. Fuck, det er en pussydyr, den der. Døde den! Pussydyr, mand. Og du griner bare mig. Jeg har bare ikke nogen health packs nu. Træls. Ja, så bliver spillet bare ved med at give mig ammo i stedet for health packs. Hvordan kan man give folk? Jeg har fået en health pack. Nå, hvordan kan jeg ellers give dig? Det er inventory, og så trykker du på en item, og så give. Jeg har lige givet dig en. Tak. No problem. Okay, hvem er det, der... Jeg tager lige mit Skype på, vil ikke forstyrre os her. Er det en, der hele tiden prøver at ringe, eller? Nej, der er en, der... Det var Kirsten, der lige skrev her, men... jeg skriver også med hende over sms, altså. Det er sådan... Forstår ikke det der, hvorfor begynder man lige pludselig at skrive et andet sted? Men det er bare mig, jo. Men det, jeg synes, det er meget sjovt, man kan... Nogle gange kan jeg skrive med den samme person i bare tre steder, og så snakker vi om tre forskellige ting. Ja. Det er sådan fucking dumt. Jeg skal bare lige se, om man overhovedet kunne det i. Det er sådan et eksperiment. Okay, prøv lige at vente. Internet på min bærbånd. Fuck, hvad fanden er meget. Okay. Jeg kan ikke holde øje med en chatten ellers. Ejs. Sådan, nu er det op igen. Ja. Ej, jeg føler, jeg skal skide nu, åbenbart. Det føles altså virkelig ikke, som om vi allerede har været i gang i næsten 2 timer. Ja. Men det er også et spændende spil.